Det er ikke normalt, at spisestuen bliver brugt til springgymnastik, og det er heller ikke normalt, at Mette og Rune arbejder hjemme i familiens hus i Bagsvær. Men det er nogle af de forandringer, som coronaepidemien har medført hos mange danske familier. Det har jo betydet det, at tidligere der var strukturen jo sat i sig selv. Der var arbejde, der var skole, og så var der fritidsaktiviteter osv. Nu er vi ligesom nødt til at sætte de grænser selv. Den lidt anderledes hverdag har blandt andet betydet, at familien har fået tid til at adoptere to nye familiemedlemmer, som dog bor ude i haveskuret. Det er nogle kaniner, vi har taget i nødpasning ned fra Filippas klub, hvor de jo går rundt i deres bure og er forholdsvis ensomme i disse tider, hvor der ikke er nogen børn til at komme og passe dem hver eftermiddag. Vilma, kom her! Men selvom man skal være meget hjemme, er der dog ikke noget, som er så skidt, at det ikke er godt for noget. Altså, vi har jo i efterhånden en del år kørt en hverdag, hvor vi stort set ikke er hjemme. Hvor der er gymnastiktræning næsten hver eftermiddag, og pigerne er hjemme klokken, eller vi er hjemme klokken 6:30, 7:15. Så jeg synes, altså, der er noget helt vildt dejligt i, at alt bare er taget ud af programmet.